at tage op i de svenske skove, slå teltet op og lave et bål, og bagefter sætte sig ud på en mørk foderplads, og alene guide af sin hørelse, sidde og vente på, at der kommer et vildsvin, er for mig en af de bedste måder at slappe af på og rense spamfilteret. Og hvis jeg oven i købet kan tage min søn med, så bliver det ikke bedre. Nu har vi fyldt bilen op med grillkyllinger, chips, vand, slik og andre vigtige ting, som er nødvendige, når man skal på vildsvinjagt. Nu har vi en tre kvarter tilbage at køre, og så skal vi have lejet op, og så skal vi på jagt. Jagten ligger i Blekinge, og sådan en forårsdag, hvor der er knap en måned til bukkejagten, og hvor vinteren for alvor har sluppet sit tag, og det kribler i alle dele af kroppen for at komme ud på jagt, går de her 2,5 timer bilen ufattelig langsomt. Vi skal have noget mad, og vi skal have telt op. Og min søn siger, at vi er nødt til at fordele arbejdet sådan, at han spiser, og jeg slår teltet op. Og sådan bliver det. Så har vi sat lejren op lige på den anden side også der, og nu skal jeg ud og på vildsvinejagt. Og så må vi se, hvor længe vi holder. Klokken er lidt over 7, vi vil gerne være ude klokken 7:30, og vi er cirka. Og vi har tænkt os at sidde til klokken 12 på en god dag. Nu må vi se, hvornår vi bliver trætte, men der kommer nok lynhurtigt en gris. Og gris kommer der. Vi har ikke siddet en halv time, før de her to mellemgrise møder op på pladsen. Og afslører kun sig selv med et enkelt grønt. Bum, og et enkelt skud bag øret, og så skulle den ligge der. Og jeg kan forsikre om, at forvirringen var stor, da jeg kiggede ned, og der ikke ligger en gris. Hvad har jeg gjort? Nu er klokken 9:30, og heroppe sidder vi, og for cirka en halv time siden kom der to grise, og jeg skød til den ene. Og jeg synes faktisk, at jeg trak skuddet rigtig meget, så jeg var rigtig bekymret, så vi har siddet længe og ventet. Nu er vi gået ned til fodtønden her, og her ligger der en dejlig masse blod, og det er jo rigtig rart at se. Nu ser vi lige, hvor langt blodsporet går, om det er noget, vi skal have en hund på. Men nu prøver vi lige at følge efter det her. Vi har ikke hørt noget efter skuddet andet, end da vi løb. Jeg var en lille smule bekymret, fordi jeg hørte også fint på her. Jeg synes, at jeg trak skuddet rigtig meget. Og det er en... Åh, oh, det er her kom. Gået i kviksandet. Lille gris. Det er der igen. Jeg synes, jeg trak skuddet rigtig meget. Og det er sådan en gammel Husqvarna, jeg har taget med i 9.3.62. Ordentlig kanon. Og jeg tror, jeg var en lille smule skudret. Her der. Det var ikke lunge. Det er lidt mørkt, det blod her, synes jeg. Men der er meget af det. Her også. Derhen er en stor portion blod. Vi er gået 20 meter eller sådan noget. Der er en ordentlig sprøjt der. Den stod med venstre side til, der i skud. Der ligger den sgu. Det er en halv time siden. Gris, og vi har ikke brugt hele natten på det, og det er fantastisk.
hen og kigge. På vej tilbage til lejren slår vi lige smut op forbi en af de andre foderpladser, som er lige ligger på vejen. Vi skal bestemt ikke skyde mere, men det er altid rart lige at holde øje med, hvad der sker. Så du benene? Det er ikke sikkert, det kan. Nu vi holder et stykke tid. Der kommer altså ikke nogen grise ud. Nogle gange de dumme unge grise, de kommer ud, så man holder her. Kører vi lige til derpå, så man kan se. Men vi så en gren bevæge sig derinde, og Mille så nogle ben. Griseben, så han. Ved du hvad? Fred med dem. De skal få lov til at spise i fred. Nu skal vi i posen. Godnat. Så er det 2-3 jæger, der takker af ved bålet. Og i morgen skal vi flå en gris og udstykke den. Og så skal vi hjem til virkeligheden igen. Nu skal vi have en pølse. Der var temmelig meget vind i vores telt, eller ude for vores telt. Ja, det har taget noget nattesøvn. Men Søn II sover videre derinde. Jeg vil have noget kaffe, og så tror jeg, vi flytter morgenmadsbålet til en lidt mere vindstille lejr, og så skal vi rundt med grisen. Grisen skulle ordnes, og det er der selvfølgelig masser af måder at gøre det på. Jeg havde faktisk en galge med, men der var ikke noget træ, der lige passede til at hænge den op i. Og nogle gange kan det faktisk være lige så let at lade den ligge på ryggen, og så tage den ene side, bruge skindet som tæppe, og så tage den anden side. Nu har vi prøvet at være tidsøkonomiske og tage skindet af den ene side, så har vi taget filéen af, slaget af, køllen af, eller skinken af, og borgen af her. Og jeg vil bare lige vise, hvordan man kan få, vi har jo ikke brækket grisen nu, hvordan man kan få mørbræden ud uden. Fordi her har jeg taget slaget af, og her der sidder buhinden. Og hvis jeg går ind her med mine fingre, og ligesom skubber væk, så kan jeg komme ind, uden at komme ind i maven, så kan jeg komme ind til mørbræden, som sidder her. Sidder hernede. Og det er et fantastisk stykke kød. Mørbræden går ned og fat i lårbensknoglen, og så har den fat op på indersiden af ryggen her. Og det er simpelthen bare at trække ud her. Våg til mine damer her, et stykke grisemørbræd. Så er vi på vej hjem, og vi nåede alt det, vi skulle. Vi fik grillet, vi fik skudt en gris, vi fik slagtet en gris, vi fik spist pølser og spejlæg og grillkylling, og er i fuld gang med at spise rigtig meget blandt selv slik. Er det ikke det?